Her hos Lyngsø Systems, der tror vi fuldt og fast på bibliotekernes strålende fremtid. Derfor vi for ganske nylig har lavet en stor investering i PP Supergruppen. Og her bag ved mig kan I se nogle af de løsninger, vi har fået med. Et af de nye spændende produkter, vi har fået til familien, er det her, vi kalder LibCabinet. Det er i virkeligheden et minibibliotek. Jeg kan som bruger selvstændigt registrere mig. Lågen åbner sig. Jeg tager den bog, jeg ønsker at læse, lukker lågen, og systemet tjekker, hvad der står tilbage. Jeg har lånt denne bog, kan den se, og jeg vælger så ikke at få nogen kvittering. En anden spændende tilføjelse til vores familie er den her flotte selvbetjeningsautomat, som vi kalder Phoenix. Den har blandt andet den her spændende funktion, at jeg kan fjernbetjene den via min egen mobiltelefon. Jeg kan jo for eksempel aflevere min bog, uden overhovedet at behøve at røre ved maskinen. Så hvis noget af det her er interessant for jer, er I meget velkommen til at kontakte os for et godt tilbud.